Så går vi videre til næste spørgsmål, og det kommer fra Louise Ottendal. Louise, hun skriver, at hun fik et planlagt kejsersnit i april 2017, det vil sige lige et års tid siden. Mm. Og hun døde med ligamentsmerter efter fødsel. Hun skriver dog, at hun i den seneste tid har kunne mærke nogle sammentrækninger, som der ikke kommer i forbindelse med menstruationen. Hun kunne derfor så godt tænke sig at vide, om det kan passe, at man stadig et år efter kan mærke forandringer i æggestokke og livmoder. Jamen, når man har født, så er der selvfølgelig rigtig meget inde i kroppen, der skal falde på plads. Den her kæmpe store livmoder, den har skubbet tarmsystemet langt op i brystkassen og langt om bag til i kroppen. Ikke helt op til lungerne, men altså skubbet det rigtig langt væk. Og når livmoderen så trækker sig sammen i løbet af de første 8 uger efter fødslen og kommer ned og bliver lige så lille som en knytnæve igen fra at have været den her kæmpe store ballon, jamen så skal alting falde på plads derinde. Tarmene skal komme ned på plads, ens lever kravler ned igen, mavesækken får mere plads, der er plads til at spise igen. Så man vil mærke, at kroppen den bevæger sig og forandrer sig. Men når man som Louise er her et helt år efter fødslen, så er det formentlig ikke ligamentsmerter, for ligamenterne de holder livmoren på plads. Og når livmoren vokser, så bliver der hævet i ligamenterne, så de gør ondt. Men det sker ikke her et år efter, når man kravler den modsatte vej, når livmoren er nede på plads igen. Louise har fået et kejsersnit, så hun har også inde i sin mave en masse arvæv, som arbejder. Og det er rigtig svært at svare på præcis, hvad det er, Louise mærker, når vi ikke sidder her sammen med hende. Jeg kan kigge på hende. Ja. Men generelt vil jeg sige, at hvis man et år efter sin fødsel oplever at have smerter og have problemer, uanset om det er cyklusafhængigt, altså det kommer til menstruation, eller det kommer til ægløsning, eller man ikke kan lige pinpointe præcis, hvornår er det, det kommer, så er det en rigtig god idé at komme forbi sin egen læge, og måske endda få en henvisning til en gynækolog og blive kigget igennem, særligt når man er blevet opereret, som et kejsersnit er, for at se, om der er noget arvæv, der generer, eller finder ud af, hvad det kan være. Ja. Og så er det jo sådan, at ens krop bliver aldrig den samme, som den var før. Man skal lande i en eller anden form for the new normal, men man skal have et liv, hvor man har lyst til at bevæge sig, man skal have lyst til at dyrke motion, hvis man havde det før. Man skal have lyst til at have et samliv med sin partner, og det skal ikke være forhindret af smerter. Nej. Så hvis man har en krop, man ikke føler, man kan kende, det er okay. Man skal lande i en ny krop, men hvis man har en krop, som modarbejder en, sådan så man ikke kan det, man gerne vil, så skal man få kigget på det, for så er det ikke bare noget, man skal acceptere. Ja,